Om lidt er det ikke årstal, der skal gættes, men huspriser på begge sider af Øresund i hammerslag. Sidste gang danske og svenske ejendomsmælere konkurrerede på viden om huspriser, vandt svenskerne. Men nu sørger Frode Moesgaard for, at der er chance for revanche. Det blev til en svensk sejr i den første hammerslag landskamp. Men lad os nu se her i anden omgang, om danskerne kan få revanche. Det var sådan, at vi i det første program havde 2 svenske boliger og en dansk. Nu har vi 1 svensk og 2 danske. Og vi er i Malmø igen her i starten, og vi er i et ret, kan man godt sige, vi er jo i et ret dyrt kvarter, ikke? Jo, det kan man sige. Det kan man sige. Hvad er det for mennesker, der bor her? Ja, de har väl, om vi pratar om ekonomi, så är den är väl välordnad. Det kan man sige, ja. Har det været svært at sælge sådan et hus? Nej, det tycker jag inte. Det har varit en annons på det och en bestämde sig mycket tidigt för det begärda priset. Okay. Altså når du siger en annonceperiode, har det så været en uges tid eller 2 uger? Nej, ett enda annonstillfälle, en enda dag. En dag kun? Ja. Det går stærkt så. Ja. Men det er jo sådan i Sverige, der har man også højstbydende. Der har vi 9 fall av 10. Ja, men der har kun været én køber her. Ja. Därför han bestämde sig väldigt tidigt. Han bestämde sig med en gång för det begärda priset. Och då, när vi är på de här nivåerna så är det sällan att det blir budgivning på samma sätt som när det är billigare hus. Okay. Men hvis vi har en skala fra 1 til 10, hvor 10 er det bedste i Malmø, hvor ligger vi så henne, tror du? Ja, cirka 9. Cirka 9? Cirka 9. Og 10-tallet, er det helt ude ved vandet? Det får man nog säga där som är sjöutsikt. Okay. Då är det 10 som gäller. Og det bliver det svenske hold, der lægger ud, og det er med det samme mandskab som sidst. Det er Carsten Johansen, og det er Stefan Rehler, begge to fra Svensk Fastighedsformidling her i Malmø. Og det er jo ikke et kvarter, som I er ubekendt med, vel? Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Og I er enige i, at det er sådan et attraktivt kvarter i Malmø også? Ja, ja. Ja, vi bliver sådan lidt nervøse, for det er vores hjemmebane på noget sæt. Nå, er det det? Klart, ja. Men det skal jo så vise sig. Ja. Men i hvert fald så har vi et hvidstenshus herinde. Ja. På de 133 kvadratmeter beboelse. Ja. Men lad os gå en runde om det først og se på det. Og her har vi så det danske hold, som skal have revanche fra sidst med Peter Norvig og Jørgen Bjørke fra Nybolig, begge København. Og vi starter, som vi gjorde sidst, i Malmø. Og nu er vi ved det, der hedder Bellevue Sjøsedan. Ja. Og det vil sige på skalaen et 9-tal. Ja. Et hus. Det er et af de gode steder. Det er et af de rigtige. Og når det ikke er 10, så er det selvfølgelig, fordi det ikke har udsigt. Fordi du ikke har udsigt til vand. Ja. Det er det. Og det hus her er fra 86. 86, ja. Og der er altså lavet det, der hedder en teknisk rapport. Ja. Og hvad har den at fortælle? Ikke så der var lidt der. Den her er nævnt. Ja. Der er nævnt noget med pudsen hernede. Det løsner lidt, men det er... Undskyld. Ja. Og så er der nævnt lidt med krypten, som det hedder. Og det vil sige, inden under huset, der kan der være nogle kondensproblemer mellem sommer og vinter. Mangler isolering, eller? Nej, men man isolerer også med plastik. Plastikken derinde gør, at der kan være nogle kondensproblemer. Ja. Men det har man på mange huse herovre. Det er ikke noget, man sådan tillægger den store ting. Det er bare nævnt. Ja, okay. Sælger har boet her i 3 år og flytter, fordi på grund af sygdom har fået et ben sat af og kan ikke magte at holde huset. Hej. Det må være en afstykning fra det gamle hus der. Ja, her. Ja. Altså man simpelthen har delt grunden op på et tidspunkt. Det her var jo flot med de her. Ja. Men det er jo en overkommelig grund, hvis man ikke vil have så stor en have. Definitivt. Hvor længe var det solgt? Jamen, det er solgt på efter den første annonce var den solgt til den første køber. Ja. Og han vil have huset. Ja. Hvordan er huset opvarmet? Det er opvarmet med det, der hedder elvand. Elvand? Elvand, ja. Det vil sige, der er en elkedel herinde. Ja. Der er en elkedel med vand i, som distribuerer vandet. Ja. Som distribuerer vandet rundt til radiatoren. Ja, det er jo fordi, at deres el er så billig herovre. Ja, lige netop. Ja. Er det meget almindeligt, at man har vinylgulve i Sverige? Ja, det var det. Men det er det ikke længere, faktisk. Det er, vi har set dem mange steder. Selv på badeværelset her også. Hvad sagde du, Stefan? Det er nu for tiden er det kakel og... Klinker i hall och så vidare. Ja, normalt i dag, det hvis man bygger nyt. Ja. Der er et lille gæsttoilet her. Även sanitet och sånt är det ju då kakel normalt sett.
dansk kunstner på væggen. Ja. Men det er altså en svensk arkitekt, der bor i huset. Nu, altså som sælger. Ja. Ja, Det er et lille værelse. et hus, som ikke er så gammelt. Det Nej, ser man det jo. har 15 år på væggen. Ja, ja. Der er mange skabe her. Der er også her. Der kommer flere skabe. Hvis vi går om hjørnet her, så vil vi se på gangen endnu en skabsvæg. Ja. Det er jo en stor forstue. Ja, det er det faktisk. Møblerbar. Det er meget godt. Et kontor, som i øjeblikket bliver brugt til arbejdskontor. Ja. Det er også i orden. Der er ikke noget at sige til det, nej. Mycket fint. En god størrelse også måske. Og hvis I går lige ud, der har I soveværelse. Ja. På den. Här har vi ytterligare ett sovrum. Då har vi Ja, gjort det är 1, 2, 3. 3 sovrum. Tredje sovrummet. Ja. Ja, men det første rum vi så, og så det lille kontor og det her. Och så detta. Ja. Ja. Og garderober. Mycket garderober hela vägen. Ja. Men igen har de altså vinyl på, Ja. på gulvet, Det er igen. men det er selvfølgelig en Det er vinyl sikker på træ. vandtest. Det er vinyl Ja, på træ. det gør man jo på træ, ikke? Og så har de fået sat den der på. Og så har de sat den på, ja, fordi der er en handicap i huset. Men ellers pænt, nydeligt, god størrelse også, ikke? Som så fører ind til stuen. Og det vil sige, at man kan også bruge det toilet og det der til sådan en lille vinkelstue, hvor der ikke er adgang ud Det til er det, der haven. forvirrer lidt, fordi man går rent faktisk lige ind Ja, i ja. stuen, ikke? Og det er det, jeg siger igen, der er lidt amerikansk over det hus Ja, her. ja. Også på den måde, de har lavet med væggen der, der egentlig er lidt åben, ikke? Og pejs. Og pejs, som også fungerer og bliver brugt. Det er samma gulv hela vägen ut. Ja. Ja, der er i hvert fald parket. Så kommer vi ud på det her linoleum igen. Ja, just det. Ja. Ja, det är från 96 allihopa. Den är ju bra ju den. Det här är nog för hela huset va? Ja, det är nog. Altså, der er nogle af hvidevarerne, der er nogle af de ting, der er nyere. Ja. Hvordan er det i forhold til det, der hedder lejligheder herovre med belåning af huse? Kan man låne 100% også? Ja, det kan man faktiskt. Det kan man godt. Og det er det samme system, at en differentieret. Ja. Altså rente Det er- op til 85-85%. Det är 75%. Så 75? Det är 90%. Upp till 90%. Der kan man få den billige rente. Men billigare räntan. Og så de sidste, det er De lidt sista højere. 10 blir lite högre. Ja, ja. Det er der risikoen er. Hvad er det normalt, man har en lille udbetaling? Ja, det är det ju. Ja. 10%. Normalt är sett ju- så vill banken ha 10%. 10%, Ja. det er det, man godt. Speciellt på sådana här summor på sådana här hus. Så har vi det brygger, som i grunden fører ud til haven, hvis man vil den vej ud, ikke? Ja, hvor vi var før, ja. Og som også har en dør herned til garagen, eller bagrummet til garagen, og en sauna. Okay. Den bruges jo som de fleste saunaer Den bruges. bruges som kunstlager. Ja, der er lige lidt op. Meget kunstinteresseret her. Og der er sådan en brusenisse lige Så er der en udenfor, brus lige her. så man ikke Ja. skal hele vejen igennem huset. Ja. Det är tänkt som ett Det är nog tänkt som bastuutrymme. basturum eller någonting. där. Og så er det så en lille garage her. Ja. Ja. Ja, den är fin. Ja, det är det Och eneste de som är... maskinerna Det är... var det, ja. Det er de vaskemuligheder, der er. Ja. Nu har vi ikke været så heldige i vores Nej, hidtidige det kan man gæst ikke påstå. på priser her i Skåne, men Nej, det kan man godt sige. Ja, men jeg tror nok, Jeg tror, vi er tættere på den gang. at vi godt vil løfte prisen en lille smule i forhold til sidst. Ja, men man kan sige, at den bolig, I havde i Hvis vi sidste skal program, tale- den var jo også, var det 3/4 million, I var fra, ikke? Ja, det er omkring. Tak fordi du nævnte det. Ja. Hvis vi skal tale kvadratmeterpriser her, så er vi vel oppe i en 18-20.000 kroner kvadratmeteren som et af topområderne herovre. Ikke? Og jeg ved ikke, om den helt kan trække 20, fordi det ikke er en 10'er. Men den kan da i hvert fald trække en 18-19.000, ikke? Og hvis vi skal gange det op, så taler vi 2,5-2,6. 16. Hvad går I efter kvadratmeterpriser nu? Ja, lidt. Här gör vi det. Der går I efter kvadratmeterpriser, ja. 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 Altså, huset er godt i stand, så det er jo ikke noget at sige om det. Hverken plus eller minus i det. Så det Nej. Ej, det er jo små ting i rapporten her. Mm. 2.100.000. 28. Det blir för lite också faktiskt. Du måste upp på Jo. 2,5. 2,5 någonting. Det eneste, du kan sige, det er, at om dem, som koster mere end 18, om det ikke også er dem, som lige er tanden nyere, hvor du har det helt nye badeværelse, hvor du har det helt nye køkken. Det her er jo trods alt stadig 10, Det er 14 år gammel. 15 år gammel, ikke? Ja, 14-15. Så jeg er meget enig med de 18.000. Altså, det er der omkring, vi ligger, ikke? Så er 2,5. Er det niveauet? Ja, men det er det. Skal vi tage den? Jeg synes denne gang, der skal du ligesom have lov til at sige det sidste ord. Jeg tror, at det var mig sidst, var det ikke?
2.550.000. 2.550.000. Ja. 2.625.500. Ska vi över 2,5? Ja, det tror jag nästan. Alltså. Det är ju, men det, ja. Jo, men det tror jag. Bra garage. 3 sovrum. Birkagatan var 1,9 på den. Jag tror på 2.625.000. Ja, vi är där mellan 2,6 och 2,7 någonstans. Ja. Ja, Det är enig. ja Så är det är vi. 2.635.000 då. Ja, det gör vi. Ja, det säger vi. 2,635. 2.635.000. 635.000. Ja, okay. Den her gang, der var der kun 85.000 kroner imellem jer. Det var da positivt. Ja, men I var langt fra resultatet. Mener du ikke? Rigtig ved. Jamen, det danske hold sagde 2.550.000. I sagde 2.635.000. Men I skal huske, det er et nital. Det er et dyrt område. Den er solgt for 3.050.000 kroner. Okay. I rundede lige 500.000. I var kun 415.000 fra. Så altså, I scorede det point, I skal have på hjemmebane. Ja. Ikke? Ja. Men nu har I 2 svære opgaver på hjemmebane for at vinde den her. Ja, det er sikker på. 1-0 til svenskerne. Tak. Og fra Malmø, ja, der er vi så rykket til Brønshøj, til et lille dukkehus. Det kan jeg roligt sige, ikke? Jo, det kan du godt kalde det. Vi er i Brønshøj, som er i yderkanten af Københavns Kommune. Vi kan nærmest kalde det en landsby, som formentlig er Københavns Kommunes svar på Frederiksberg eller Charlottenlund. Der er et af Danmarks mest rige og varierede fugleliv i form af Kirkemosen og Utterslev Mose. Utterslev Mose ligger bagved her, ikke? Det ligger udenbart bagved, ja. Men det vil jo sige, at nu er vi højt oppe i pris, ikke? Det vil jeg mene. Det er vi vel også. Vi er et eftertragtet område, 4 kilometer fra Københavns centrum, men stadigvæk i et stille villakvarter med grønne faciliteter, grønne områder. Hvor lang tid har I været om at sælge det? Vi har været 2 måneder om at sælge huset. Det lyder umiddelbart lang tid, sådan, når du siger, at det er attraktivt. Ja, altså jeg vil sige, at vores faglige stolthed kan egentlig godt lide en liggetid på 2 måneder, for det indikerer, at det ikke er blevet revet væk til en for billig pris, men omvendt, at køberne er fundet inden for en rimelig periode. Hvor meget er I gået ned i pris? Vi er gået 35.000 ned i pris. Det er I? Ja, på grund af nogle punkter, der skulle afklares i tilstandsrapporten. Der forlede man et par punkter og kapitaliserede det til en 35.000. Hvis vi har en skala fra 1 til 10, hvor er vi så henne? Så vil jeg kalde det et 8-tal med pil opad. Sidste gang vi var i Danmark, der havde vi en motorvej. Nu har vi en kirke, Brønshøj Kirke. Ja. Lige bag ved det hus, vi skal kigge på, der ligger Utterslev Mose. Ja. Vi er på det højeste sted i Københavns Kommune. Vi er faktisk på højde med Rundetårn. Så hvis alle de her huse omkring ikke lå, så kunne vi se ind over byen. Det var jo imponerende. Okay. Lad os prøve at se det om fra havens side af. Der er en lille dejlig have heromme, som græsplæner og... Ja, vad säger du, Stefan? Kanske är upp på 1 och Og der har man så væksthus og sådan nogle ting, der fulgte med. Ja. Hur stor var själva grunden? Den var 392. Ja. Är det någon tillståndsrapport? Ja, det er der. Och den var i orden? Den var stort set i orden. I kan se K1, kosmetiske skader. Ja. Der er en K2, og det er jernramme ved indgangspartiet. Der er sådan en jernramme. Ja. Det er en K2, og det er det eneste, der er. Der er ikke andet. Der er fjernvarme. Fjärrvärme? Ja. Og der bruger man ca. 12.000 kroner om året. Ja. Varme er jo lidt dyrere i Danmark. Ja. Er det almindeligt, man har fjernvarme i Danmark? Ja, i mange kvarterer er det almindeligt, ja. Hvor man kan nå det med nettet, der er det. Jeg har det faktisk lige nu, jo. Her har vi det, ja. Det er lidt svensk, hva'? Nej, det Til gengæld er der så træ herinde. Det är gott här. Ja. Hvad med de, som har købt det? Er det yngre mennesker? Ja. Det er yngre mennesker, ja. Det er 2 yngre mennesker, og det er køber, der bor her. Ja. Ja, det er meget fint. Det. Och så stucken røget ud derovre. Nej, den er ikke røget ud. Der er rent faktisk sat en patvæg op her. Okay. Der har været en lidt anden fordeling af stuen. Du kan se gulvet, Peter. Er det rigtigt? Men det her, man har så bevaret det originale parti, det har man dog ikke smidt ud. Nej. Og så er der her en kamin, som også fungerer. Det er väldigt fint. Ja. Ja, det är fint. Jättemysigt. Här
När är det renoverat invändigt? Ej, jeg ved det ikke. Det er sælger, der har renoveret det, måske over en periode. Jeg ved ikke nøjagtigt, hvornår. Nej, okay. Men det är gamla element och det är egentligen bara målat. Så er køkken, der er nyere. Ja, der har sælger på et tidspunkt sat et nyt køkken ind. Ja, på et tidspunkt. Ja. Det er granitplade. Pænt køkken. Det er fint. Ja. Og der er så kun et lag herude. Nej, der er sådan en påklipset på. Der er ingen klipset på det. Ja. Der er lidt kuldebrug. Man kunne jo få lavet nogle forsats. Ja, det kunne man godt. Men man har jo altid brug for at kunne åbne vinduerne herude. Ja. Fint. Og så ud i entréen igen. Så kommer vi tilbage til entréen og går op på første sal. Lite svår trappa. Det där ser ju inte så... Ja, det er så den gamle tag. Det er det originale. Der er mange ting, der er originalt her endnu. Ja. Fra tiden. God størrelse soveværelse lige, ikke? Og masser af skab. Ja, det er jo noget fra tiden. Og så er der lidt flere skabe herinde, men det er altså nogle købere sat ind. Den skab, De var der ikke. Nej, de var her ikke. Men her har I jo så en udsigt. Der kan vi jo se, hvor vi er. Høje Gladsaxe og Uddesund Husly dernede. Haverne, villaområdet her. Det er gipsplader, der er sat på. Så her har vi så et badeværelse fra 1927 Ja, det var meget med terrassegulv. Det här var fint. Ja. Det här tyckte jag var kul. Det passar fint i huset. Ja, det gør det. Sidebad, det gør. Ja. Så har vi hernede i kælderen. Det man altid har i huset for den tid. Victoriaovn? Ja. Ja. Som man savner i mange nye huse i dag. Det gør man bestemt. Lidt lavloftet, må jeg jo sige. Ja, til dig. Men for normale mennesker er det fint. Det er jo rigtigt. Men tør, knæstør. Ja, et lille arbejdskælderrum, hvor man har fjernvarmeinstallationen derovre. Ja, just det. Ja, det var fint. Hvor her skulle man kunne grave ud og få altså mere højde på. Ja, men det er nok en bekostelig affære. Ja. Men man har... Men det er meget hyggeligt, ja. Der har jo... Så har vi noget... Vaskerum, og her er hvidevarerne hernede er fulgt med i handlen også. De er fulgt med i handlen? Ja, altså vaskemaskiner og tørretumbler. Ja. Og det er i forbindelse med renovering af køkkenet, det der kom til at der er faldstammen her lavet om, ikke? Jeg har sådan efter det hus, fordi der er også, det har jeg set andre steder, der er nye rør, der er ny isolering på rørene. Der er også i tilstandsrapporten el betegnet som god. Altså, du kan se herude, man har været man har været igennem elinstallationer, altså der er nye installationer, så det er altså i orden, ikke? Vi tager det samme område fast i Malmö. Ja. Det er Kulladal. Och så tar vi kvadratmeterprisen på det. 13 på 91 kvadrat. 13 000. 13 Altså vi 13.000 ja, kvadratmeter. Ja. vi prøver på at værdere det som et hus i Malmö, og så skal vi bare kaste 91 kvadrat. Ja. Har jag på 1 183 000. Det är ganska rätt. Sen har de renoverat, gjort det Sen väldigt är det fint. 8 plus på området. Det är lite bättre än Kulladal. Så det är 100 till. Så vi ligger vel et sted i området 1,6, 1,7 derimellem, ikke? Det er vel... Jeg er nu kun på halvanden, må jeg erkende. Ja. Nej, jeg tror, det er jeg tror, det er lidt bedre, Peter. Jeg tror, vi skal... Og du sagde, der var slået 35.000 af i prisen? 35.000, ja. Ja. 1.640.000. 1 400 000. Ska vi säga 1,9? Nej. 1,9? Nej. Det är inte under 1,4. Nej. Men det är inte över 1,9 heller. Men om vi räknar på 15 500 kronor kvadraten. Ja. Men det tror jag är lågt alltså. Hvad siger du? 1,4 står der. 1.410.500. 16,75 udbudt, 16,40. Ja. Eller 16,95. Ja. Skal vi sige 16,40? Det er jo 16,40. 1.640.000. 1.640.000. 1,5. Ja, kan vi ju säga. Prick. Faktiskt lika väl som någonting annat. Ja. 1.525.000. 1 525. 1.525.000. 91 kvadratmeter i Brønshøj, det taxerede det svenske hold til 1.525.000. Det
Det danske hold, 1.640.000. Okay. Det er okay. Ja, I var tæt på hinanden. Ja. Men det er solgt for 1.640.000. Er det rigtigt? Nej. Nu skal jeg tage lige til. Var det ikke det, vi sagde? Det står jo slet ikke. Det bliver ikke skægt. Må den igen, eller hvad? Men det er... Nu skal I høre efter. Nu kommer prisen. Nu får I chokket. Ja. Det er solgt for 1.660.000. Okay, Ej, var det godt. det er sgu meget Vi godt. havde fat i den med 1695 på et tidspunkt. Ja. 35. Ja. Ja. Så det svenske hold 135.000 synes jeg var fra flot. og 20.000 fra. Ej, det synes Ja, jeg det var var meget flot. Det var meget flot. synes jeg sgu. Og jeg skal sige, Carsten kunne godt have haft den lidt længere op. Og du har godt haft den meget Jeg længere har op. været meget længere op. Ja, Og meget længere. ja. Godt, men I har æren i behold, og flot. der står 1-1, så I kan nå det nu. Ja, Selvom men den sidste vi bonus. forlorede. Det Ja, og vi skal- bliver i Danmark til den sidste bonus. Desværre. Det er jo ikke den mindst trafikerede vej, vi står ved her. Nej, det er rigtigt, men nu er vi jo også i dagtimerne. Lige så snart, at det bliver fyreaften, og folk kommer hjem, så bliver her faktisk lidt mere stille. Hvad så med weekenderne? Det samme i weekenderne. Der er ikke så stor trafik på Hvidovrevejen. Men blokken her bagved, hvor mange lejligheder består den af? Vi har omkring 60 lejligheder i selve bebyggelsen. Og den, vi skal have gætteprisen på nu her, den er på 101 kvadratmeter. En af ejendommens største lejligheder. Der er faktisk kun 3 af dem i ejendommen i den størrelse. altså 4-værelses. 4-værelses, ja. Hvor store er de andre? Det er 2-værelses på omkring 50 kvadratmeter. Hvor lang tid har I taget om at sælge den? Vi var gode. Vi solgte den på cirka 4 uger. Cirka 4 uger. Ja. Uden at slå af i prisen? Uden at slå af prisen, dog med en lille undtagelse, at man lige før sluttiden blev skrevet under. Der var der en generalforsamling, hvor man vedtog en altanrenovering. Og så den ekstra udgift der fik køber refunderet. Altså ikke hele ekstra udgiften? Ikke hele ekstra udgift, nej. 4.500. 4.500. Ja. Var det forhøjelsen på det første års kontingent? Det er nemlig rigtig forholdelsen på første års kontingent. Hvis man har en skala fra 1 til 10, hvor ligger vi så henne? Altså hvis vi tager lejligheder videre, så er vi oppe i en lille nier. En lille nier? Ja. Hvis du kører lige ud, rammer du Damhuskroen, så har du 6-7 km ind til centrum. Ja, rigtigt. Du har 500 meter ned til S-banen herfra. Ja. Går du den anden vej, så rammer du Brøndby Strand, hvor du den største eller bedste badestrand, det er en 4-5 km herfra. Ja. Så det er rimelig centralt. Meget godt, ja. Ja, det gør det. Og der er masser af indkøbsmuligheder. Blokken her, som er en ejerforening på 60 lejligheder, blev bygget i 1988. Og det er en af de lejligheder, vi skal kigge på anden salen. Altså har de lån? Nej, altså man ejer jo hver sin lejlighed. Altså huset er ikke belånet. Nej, det er det ikke. Hver lejlighed er belånet. Ja, lige netop. 60 lejligheder. Kommer vi ind her. Så har man jo ud over de almindelige prioriteter, man skal betale til lejligheden, er der fælles udgifter til boligen, til at holde boligen ved lige. Og der har man to muligheder. Enten kan man betale godt og vel 15.000 om året, eller også kan man betale godt 18.000. Og forskellen det er, om man selv gider at vaske trapper, eller hjælpe til. Så man kan købe sig den service. Ja. Børneværelse. Et børneværelse, ja. Arbejdsværelse. Ja. Med skabe, som hører til her, går jeg ud fra. De er faste og hører til, ja. Er det køber eller sælger, der bor her? Det er sælger, der bor. Bor stadig, okay. Det er sælger, du bor her. Der er overtagelse om 2 måneder. Det er der. Og selve prisen vil du ikke fortælle os, det ved vi godt, men... Du har lært lidt af Ja, jeg har det. lært lidt, trods alt. Er den solgt til prisen? Den er solgt til prisen med undtagelse af 4.500. Gulven her, de er det noget ekstra tilvold, eller er det? Nej, er det sådan nogle gulv? nej, almindeligt det i er Danmark? Ja, det er vi ikke så karige med her i Danmark. Der bruger vi meget sådan noget her. Der er ikke så meget linoleum i Danmark. Nej, men det er et massivt Ja. trægulv, Ja. ser det ud at være. Det er det. Så er der en lejlighed, eller en et værelse til venstre der. Ja. De er lige så, der er det lidt større, det her. Det er en anelse større end de andre, ja. Det er nogle specielle vinduer, hvad er det for trafikken? Jeg tror, de er så lidt støjdæmpende også, ja. Ja. Du kan næsten ikke høre trafikken heroppe. Nej, det var lidt langt. Men det er meget små vinduer. Ja. Og så er der i grunden en relativt stor gang. Den er faktisk ret stor. Hvis I kigger på Entréen gangen. er ret stor. Ja. Altså det er jo det, man vil kalde en forstue nærmest. Og nu Den skal er jo der også bor- der udnyttet bor kan rent du se, med faktisk, skabe og garderober. Og 3 børn i den her Ja, lejlighed. det er jo helt tydeligt, de har lidt pladsbehov, ikke? De trænger til. Pladsproblemer hedder det. Så Og så er der badeværelse. badeværelse derude, ja.
Med brus. Og hvidevaren der, vaskemaskinen, der er ikke fælles rum med vaskemaskiner. Det er der ikke. Nej, Så det hører med? Ja, det hører med. Der er et fælles rum dernede. Der er et kælderrum. Der er kælderrum til lejligheden. Ja, til lejligheden. Er der varme i gulvet herude? Ved vi det? Jeg prøver lige at kigge om hjørnet der, så kan du lige sige det til dig selv. Så kan jeg sige til mig selv, ja. Der er forberedt til det, men det er der ikke. Der er kælderrum, der er hybridnet, der er dørtelefon, og der er fællesareal. Ja. Så kommer vi ind i en rimelig stor stue. Stor stue her. Ja. Ja, man kan godt se. Nu er det jo rykket lidt sammen her, ikke også? Der er virkelig pladsproblemer. Jeg går ud fra, at de ikke flytter til noget, der er mindre. Det må vi sgu da ikke håbe. Formentlig ikke. Nej. Hold da op. Og der har de så et kreativt soveværelse der. Det er faktisk fint med det gulv i hele lejligheden. Ja. Även om det ligger sådan lidt. Också tror jag man kan inte sitta och äta här. Var sitter de och äter? Ja, men det må du så gøre ude ved bordet derude. Altså, men man kunne måske, der var et bord. man kunne jo godt lave en lille sideplads her, ikke? Hvis man ville det. Hvor spiser man? Man spiser ude inde i stuen, og der er et spisebord lige herinde til venstre her. Og man kan da også lave noget her, hvis man endelig ville, ikke? Der er en lille skade hernede. Det er det eneste, der er sådan at bemærke. Den. På lägenheten? Ja. Men det er sådan, at de her altaner er blevet lidt skøre. Man har selv skulle klare vedligeholdelsen af træværket. Så nu kommer der nyt gelænder rundt på alle altanerne. Okay. Vejen rundt her, ikke? Ja. De der parkeringspladser, der er dernede, de hører til. Om man räknar på 9 000 kronor gata gånger 95. Det är 855 000. Det har kostat att producera den. Sen har det gått upp sen dess. Ja. Ja, det er svårt. Jeg tror, vi skal sige 1.040.000 bare. Lad os holde fast i vores 12.000. En villa på de här kvadratmeter, så den kostar 14 000. Den skulle kosta 1,4 en villa här. Vad ska vi sätta? 1,1? 1,2. 1,2. Jeg er enig om 1,2. Okay. Är vi det? Ja, det vet jag inte. Du sa det. Det var du som Jeg ved, det er ikke mig, I skal være enige med det. Jeg Ja, 1,2. 1,2 sätt. 1,2. Okay. vi skal prøve at komme tæt på. Jo, det er derfor, jeg siger 11,35,5 jo. Jørgen siger 11,35,5, og han er større end mig. Så 1.135.500. Ja. Nu kommer det spændende øjeblik. Det afgørende øjeblik i det her program. En lejlighed i Hvidovre, hvor det danske hold sagde 1.135.500. Det svenske hold sagde 1.200.000. Så I var jo ikke langt fra hinanden. Det må man sige. Det var flot snakker vi faktisk også om for begge hold. Det var flot for begge hold. Den er solgt for 1.140.000. I var 4.500 fra. I var 60.000 fra. Så vi ender sørger 2-1, gør vi ikke det? de der 4.500 fra prisen. Vi skal have en præmie for det her, trods alt. Og nu er det sådan, jeg har irriteret mig sådan den højdeforskel, der er på jer to. Udover det er en trappestig, så kan hvis du nu sætter dig ned på den her, ikke? Og skal lige se, ikke? Hvis du så rejser dig op på den her,